Hej, jeg hedder Charlotte, og jeg sidder nede i min have i Australien, og jeg er så glad, fordi jeg kan tilbyde mindfulness til dig. Og det er fordi, at mindfulness har betydet så meget i mit liv. Jeg er meget mere rolig, jeg er ikke nær så stresset, og jeg bliver ikke nær så tit rigtig irritabel eller frustreret. Jeg har fået et meget kærligere forhold til mig selv og til andre. Jeg er blevet meget mere effektiv, og så synes jeg selv, at jeg er blevet væsentligt klogere. Og alt det vil jeg selvfølgelig gerne dele med dig. Og det er derfor, jeg har skabt den her pakke, som du kan købe for kun 129 kroner. Og grunden til, at det er så billigt, det er simpelthen fordi, at jeg mener, at det er noget, alle bør have adgang til. Faktisk er det noget, vi skulle have lært i folkeskolen. Pakken har 4 elementer. Det første, det er en e-bog. Og den har alt, hvad du har brug for at forstå og integrere mindfulness i din dagligdag. Den har også et ugeligt program. Det ugenlige program det er også understøttet af lydøvelser, som også ligger der til dig. Og så har du adgang til en blog. Det vil sige, at hvis du gerne vil dele det, du oplever gennem programmet, så kan du sætte det derpå. Og jeg vil selvfølgelig se på, hvad der foregår. Og så har du også adgang til mine 10-minute one days, som er 10 minutter lange meditationer, som du selvfølgelig kan bruge alle steder. Du kan bruge dem på bussen, på toget, om morgenen, i din frokostpause. Du kan bruge dem mellem klienter, eller hvornår det nu passer sig. Fordi faktisk så er det sådan, at det eneste det tager, det er 10 minutter af din tid hver dag. Og selvfølgelig, hvis der er en dag, du ikke gør det, så går bunden jo ikke helt ud af hele historien. Men det er faktisk det eneste, det tager for at få langvarige ændringer og forbedringer. Jeg glæder mig til at samarbejde. Jeg glæder mig til at høre om, hvordan du integrerer mindfulness i din hverdag, og hvordan du oplever det. Så på gensyn, og mange tak for din tid.